om der er nogle stillinger, der er særligt egnet, afhænger meget også af, hvilke andre træk kendetegner det enkelte sensitive mennesker. Så i virkeligheden kan man sige, ud fra den forskning, der ligger på det område, så kan man ikke sige, at der er én ting, som sensitiv egner sig til. Men derimod, at man kan udføre alle typer arbejdsopgaver. Det, som sensitive mennesker ser ud til at være mere optaget af end andre, det er en god balance mellem privatliv og arbejdsliv. Det handler om, at man scorer højt på samvittighedsfuldhed. Altså, man vil gerne sikre, at ting bliver gjort ordentligt, også derhjemme. Så på den måde er det det, man skal stile efter. Og derudover så skal man se, hvilke andre træk har man. Er man for eksempel sensitiv og også meget udadvendt, så kan det være, at man trives rigtig godt som rejseleder, men man skal bare sørge for at komme i seng lidt tidligere end andre rejseledere skulle. Altså så, at det handler om at tage højde for, hvilke andre træk har man, og også, hvad er det for en opvækst, man har. Fordi hvis man for eksempel er vokset op som sensitiv og har haft forældre, der er ledere, kan man blive meget, meget god til selv at blive leder. Fordi hvis man ser andres eksempel og så er sensitiv, så er man meget positivt modtagelig over for det. Så det vil sige, at man skal se sådan mere bredt på det enkelte menneske, uden at tænke alt for kasseagtigt omkring det at være sensitiv. Det er et meget vidt begreb, fordi heldigvis så blander det sig med så meget andet, vi har med os. Så det er ikke det eneste, der kendetegner de af os, der er mere sensitive. Og det ved jeg, det er der også nogen, der er lettet over at høre, fordi at man kan godt blive sådan lidt, hører jeg så til i en kasse? Og der håber jeg i hvert fald, at alle de føler, at jeg ikke sætter nogen derind, fordi vi er meget forskellige sensitive mennesker. Jeg tror, det er rigtig vigtigt, at sensitive mennesker, når de skal vælge et arbejde, forstår, hvad det er for styrker, der kendetegner dem, og også hvad det er for sårbarheder, der kan høre sammen med de styrker. Altså for eksempel evnen til virkelig at leve sig ind i andre mennesker, kan jo gøre, at man trives rigtig godt i fag, der har at gøre med kommunikation med andre mennesker. Og mange vil også gerne hjælpe, så man kan også se mange, der arbejder for at gøre noget godt. Men så skal man også være klar over, at hvis man har den åbenhed over for andre mennesker, så kan man måske i endnu højere grad end andre også have brug for at afgrænse sig, så man ikke bliver helt udmattet og overstimuleret. Det vil sige, at man skal passe på sig selv der. Man kan også sige, at det sensitive træk, fordi det er forbundet med dybere overvejelser over mange ting, dybere refleksioner, at der er mange, der trives med videnarbejde, er gode som forskere eller undervisere eller journalister, på forskellige måder, hvor man kan formidle viden, og gør det ofte på en spændende måde, fordi de lige ser lidt flere nuancer. Men igen, man skal tænke over at indrette sin hverdag, så det ikke bliver overstimulerende. Altså, og det, der begejstrer en, kan også belaste en, hvis det bliver for meget af det gode. Og det skal man tage hensyn til, det skal man vide. Og det er derfor, at det for mange hjælper dem at finde ud af, at jeg har nogle sensitive træk, dem skal jeg tage vare på, for så bliver jeg stærkere. Vi kan nogle gange tænke, at vi bliver stærkere ved at se bort fra vores begrænsninger, men hvis vi forstår begrænsningerne og passer godt på os selv, vil vi også være bedre til at kunne udfolde de kvaliteter, vi har. Ellers er det et spørgsmål om tid, før vi signer under arbejdet. Ja.